jeg må sige, jeg har et ret stabilt alkoholforbrug. Grænsen til det stigende, ikke? Jeg ved ikke, hvad I sidder og tænker. Hvorfor hejler han til den hvide mand? Hvorfor hejler han? Nu går vi hjem, Erik. Han hejler jo til den hvide mand. Jeg tror kun, de går i grøften i Tivoli. Han må da ikke hejle. Han må da ikke hejle til den hvide. Men jeg må sige, jeg tør sgu ikke at lægge bajerne på hylden. Det gør jeg af frygt for, hvad der ellers popper op i stedet for. Hvis jeg holder op med at drikke, pludselig så ser man mig stå på en filmplakat med Sofie Lassen Kalke, ikke? I Anja og Victor 11. Ikke? Jeg tør simpelthen ikke. Jeg tænker nogle gange også over, er I klar over, at i USA, der er oralsex forbudt i 13 amerikanske stater ved lov. Utroligt at tænke på, når man ved, hvad fanden de ellers propper i munden derovre. Men hvor fanden skal det overtryk gå hen? Der må jo stå en masse mænd ude i landområderne, ikke? Der er for sæt. Vi tager Irak! Jeg er skideligad! Vi gør det! Det er et blowjob eller bagdal! I 21 amerikanske stater, der er analsex forbudt ved lov! Vi tager Afghanistan med det samme! Jeg tror virkelig, de sidder i Teheran i øjeblikket og virkelig tjekker den amerikanske seksuallovgivning, ikke? Det øjeblik, en håndfiler bliver forbudt i Washington D.C., så har de den derovre i løbet af et kvarter. Og så er de fandme vrede! Og det er en helt åndssvag lov, den her lov om oralsex, fordi der står ikke noget om, det er forbudt at modtage eller give oralsex. Så der må jo stå nogle mænd kraftedeme i Kansas et eller andet sted, ikke? Hjælp! Min diller bliver suttet! Jeg har aldrig følt mig så krænket før! Hjælp! Jeg bliver nødt til at foretage en civil anholdelse af dig, skat! Hold bevismaterialet i ro! Jeg vis din tunge til den rare betjent. Jeg kom så hurtigt, jeg kunne, herre betjente. Det er en virkelig nold og lav.